jo med indlandstog. Indlandstog fra Slagelse. Bliver du hos os, Lars? Ja, til sådan noget. Her har vi smørbrød til flere dage. Aldrig i mit liv har jeg haft så mange rene sokker. Har du set, at de skriver stadig om den her sag? Hvad er det nu, de hentyder til? Det var skindbog med skærm. Hvorfor skriver de det så ikke? Fordi redaktør Carlsen han går på kattekoder. Skjern er hans bedste annoncør. Og det er også Jørgen Hansen, nu er hans gode skin. Skjern Hansen, hvorfor du det? Fordi det kribler i fingrene på ham for at få fat i nakkeskillen i Skjern. Og nu ser det endelig ud til at lykkes. Han hævder, at han gør det for bankens skyld. Ja, Lars. Det er jo Magnus. Hun kommer ikke alligevel. Bolsjevikken han fortrød. Det var da et held. Nej, nu troede vi lige. Hvad nu? Jeg går i hvert fald ikke med Doris. Hun vasker sig. Fedt, far.